Velkommen til voluntarist.dk. Det er i dag den 15. oktober 2016, og jeg har igen været heldig at kunne få journalist Tommy Hansen med mig til en samtale, og det vi skal drøfte i dag, det er krigen/borgerkrigen i Syrien. Blandt andet, hvad er det, der har lagt op til den her krig, og hvad er det, der er situationen i Syrien lige nu. Og Tommy, tusind tak, fordi du vil være med igen. Ja, velkommen. Jeg kunne godt tænke mig at lægge ud med, fra, skal vi sige, min egen viden, og det jeg selv har researchet mig til. Og det, som jeg blandt andet har undret mig over sidenhen, det er jo, hvordan Saddam Hussein ender med at være den helt store skurk, der bare skal, hvis land skal invaderes under første Golfkrig og senere hen, hans land skal, ikke invaderes under første Golfkrig, men han skal i hvert fald smides ud af Kuwait under første Golfkrig. Og under anden Golfkrig, der bliver hans land så invaderet, og så han er simpelthen bare det ondeste, der findes, og han er en trussel mod hele verden. Men han blev jo faktisk hjulpet til magten af amerikanerne helt tilbage i 1963, så dengang, der må han jo have været en dukke, som de i høj grad kunne have brugt. Ja, altså der er jo dokumenter, der tyder på, at han rent faktisk var på CIA's payroll helt tilbage i 59. Okay. Men det rigtige 63, der hjalp CIA hans Baath-parti til magten. Og siden da forsynede USA og CIA og Pentagon Saddam Hussein med våben og krigsopbygning. Helt frem til det punkt i 1980, hvor Saddam invaderede Kuwait, det var vendepunktet, og fra den ene dag til den anden blev han derefter pludselig til den store satan. Ja. Saddam er for mig at se et rigtig godt eksempel på, hvad der sker, når man laver et regime change og indsætter en diktator, fordi Saddam Hussein var givetvis ikke nogen høflig søndagsskoledreng. Nej, for sådan ikke. Men altså fordi det der sker, det er, at så får de her diktatorer frit spil i et vist tidsrum, og før eller siden så begynder skårene at klinke, og der kan være mange grunde til, at man bliver uenig, og i det her tilfælde, der var det, at Saddam Hussein ville ud af den her petrodollar-aftale. Han havde bebudet, at han fra år 2000 ville begynde at sælge den iranske olie for euro som alternativ til dollar. Og da Iran på det tidspunkt var verdens næststørste olieproducent, så var det virkelig noget, der rykkede. Ja. Det rykkede endda så meget, så i finanspressen i Europa begyndte man at tale om nye positive udviklinger og ny energi til euroen. For pludselig vil euroen dermed blive et betalingsmiddel, teknikken for et råstof, som vi alle sammen efterspørger hver eneste dag. Ja. Og den efterspørgsel, skal vi lige huske, vi taler om 45 supertanker per dag. Ja. Den mængde olie, der lige nu transporteres kloden rundt, for blandt andet at sikre, at du og jeg kan sidde her og tale sammen. Ja, nemlig. Jeg vil godt komme med et indskudt spørgsmål, fordi det, som jeg også synes er påfaldende, det er, at i 1979, der vælter de islamiske oprørsgrupper inde i Iran. De vælter den dukke-shah, som forinden jo har været indsat af Vesten. Og det er i 1979, det foregår. Vi får så et præstestyre i Iran, vi får Ayatollah Khomeini ved magten, og de har jo så præstestyret haft magten i Iran siden. Men allerede 1980, så er det åbenbart helt legitimt for Irak at begynde at angribe Iran. Og borgerkrigen kører jo så helt frem til 1988. Så vidt jeg har hørt, så har man fra amerikansk side hjulpet Saddam i den her krig imod Iran fra 1980 til 1988 med forskellige ting. Om det har inkluderet finansiering, ved jeg ikke, men i hvert fald så mener jeg har hørt og læst, at de har hjulpet med krigsmateriel til, at de kunne føre den her pågældende krig, og at når vi så når frem til 1988, hvor de så stopper med krigshandlingerne, at grænserne faktisk ikke har flyttet sig synderligt, og at man fra amerikansk side jo ikke opnår via Saddam at få fjernet præstestyret, og så få den iranske olie tilbage på, på petrodollarsystemet.
Det er fuldstændig korrekt, hvad du siger, og jeg skal også lige korrigere mig selv, fordi det var selvfølgelig ikke 1980, Saddam blev et dårligt selskab. Det var 1990. Det var i forbindelse med, da invasionen i Kuwait. Og det er fuldstændig korrekt, og det ved man, ja. USA gennem mange år opbyggede hele den, forsynede Saddam med de våben og de forsyninger og de træninger, altså alle de faciliteter, der skulle til for at føre krigen mod Iran. Og altså, når man kigger på de her krige i de sidste 50 år for så vidt, så har de har alle sammen der er en fællesnævner, der går igen altid, og det er ressourcer, det er olie, det handler om olie og gas. Og i Saddams tilfælde var det jo som sagt, at han ville ikke længere sælge sin olie for dollar, han ville ud på det frie marked. Og det ville have betydet en stærk forværring af dollarens status i verdensøkonomien. Så det tillader man ikke. Syrienkrigen, som vi taler om nu her, der har vi i den vestlige verden ser vi et meget, meget enslydende billede af en fæl diktator, der slår sit eget folk ihjel. Det er den historie, der er blevet serveret igennem de store i mange år. Men det vi ved allerede nu, og som så netop på grund af mediecensuren ikke kommer ud, det er, at det er en krig om olie og gas. Det er en krig om verdens største gasfelt, intet mindre end det. Og verdens største gasfelt ligger i farvandet mellem Kuwait og Iran. Aha. Kuwait foreslog, rettere sagt feltet kom i drift i 1979, og siden da har man haft det problem, at olien er ikke så meget værd, når den ligger derude, den er mere værd, når den bliver leveret til forbrugerne, altså vil man have en pipeline. Og derfor foreslog Kuwait i 2009, at man byggede en pipeline fra Qatar, fra Qatar op igennem Syrien og op igennem Tyrkiet. Assad sagde nej tak, det ville han ikke, fordi han ville hellere have en pipeline fra Iran og ind igennem Irak og så videre ud til Europa. Det har blandt andet at gøre med det her skisma mellem sunnier og shia-muslimer. Men han sagde nej tak, og allerede det år ved vi nu, det ved jeg blandt andet fra Robert F. Kennedy Jr., som i 2015 skrev følgende. Allerede i samme år begyndte CIA at understøtte rebellerne i Syrien, fordi man ville indføre et regime change. En Harvard-professor, Michael Orenstein, sagde i 2015, at Qatar allerede fra 2011 og frem efter har finansieret militser i Syrien. Så det vi ser her, det er, at vestlige olieinteresser, ønsker den her pipeline fra Qatar op gennem Tyrkiet. Når Assad så siger nej tak, så blokerer han for vestlige olieinteresser. Og dermed har han udfordret de her mægtige kræfter, som selv ikke en diktator kan nærmere sidde overhøre længere. Nu spørger jeg måske dumt, men kan det slet ikke lade sig gøre for de såkaldte vestlige olieinteresser at bygge den her pipeline uden om Syrien? Nej. Altså, hvis du kigger på et landkort, så er det logistisk uladsiggørligt. Der er 2 pipelines i spil. Om de nogensinde bliver bygget, det er der ingen, der ved, men den ene, det er den sydlige, og den går fra Qatar og ind igennem Saudi-Arabien og så op igennem Syrien. Og den anden går fra Iran og ind igennem Irak og ind i Syrien. Men begge har det formål, at de skal kunne levere olie og gas til Europa. Fra verdens største gasfelt. Og det er sådan, altså de 2 nationer, Iran, sunnimuslimerne, shia-muslimerne må det være, de stikker snablen i fra den ene side, og Qatar stikker snablen i fra den anden side. Det er sådan en fælles pool, de har, og det er verdens største gasfelt. Så det er klart, at når et lille land som Syrien pludselig ligger i vejen for sådan nogle interesser her, så går imperiets kræfter i spil. Og det sker både fra russisk side, sovjetisk side og fra amerikansk side. Vores virkelighed er bare,
det russiske imperium findes ikke mere. De har ikke de virkemidler, som de engang havde. Nej. Det har gengæld CIA for fuld blæs. Og de går i gang øjeblikkeligt, når man sporer, at her har vi brug for et regime change. Ja. Men det er simpelthen deres ønske at få fjernet Assad og få indsat en dukkeregering, så når man kan bygge den pipeline, man gerne vil, der passer til ens egen vestlige interesser, hvilket primært vel er at bakke op om de lande, der i forvejen hører ind under petrodollarsystemet. Det er fuldstændig rigtigt. Det er præcis det samme som i Afghanistan. Altså Hamid Karzai, den første præsident, var tidligere konsulent fra UNOCAL, som er et mega stort amerikansk olieselskab. Og de havde allerede inden invasionen i Afghanistan tegnet pipelines, der blot lige havde den lille hage ved sig, at de forudsatte et regime change i Afghanistan. Okay. For på det tidspunkt var regeringen i Afghanistan ikke USA-venlig, men russervenlig, og derfor kunne man ikke lave den pipeline. Det var, den er så vidt jeg ved, lavet færdig, og så er den stadigvæk under construction nu, fordi det var noget, man satte i gang, da Hamid Karzai så pludselig dukkede op som demokratisk indsat præsident. Ja. Den tidligere ansatte konsulent ved UNOCAL. Okay. Så altså det handler om olie. Daniel Ganser, en schweizisk professor eller doktor og historiker, siger, at vi lever i dag i oliekrigenes tidsalder. Og vi kan tage et hvert land, hvor vi i de sidste 50 år har oplevet, at USA har lavet en invasion. Jeg har ikke talt dem alle, for det er mange. Det er i alt i USA's historie har USA været i krig i 222 ud af 238 år. Ja. Så jeg har ikke talt dem alle, men alle i de senere år handler om ressourcer. Og midlet til at komme ind til de ressourcer, det er den pæne del af USA, det er den kapitalistiske del af USA, der kømmer sig om det her. Det er jo den kapitalistiske del af Vesten, der umiddelbart efter invasionen i Irak konfiskerer Iraks nationale olieselskab og omdanner det, deler det op og fordeler det til 7 vestlige olieselskaber som en gave. Det er jo også i Vesten, der ligesom gør det her, ikke også? Det er den kapitalistiske del af det. For at nå dertil, så har man i USA det man kalder the deep state, med andre ord CIA, og den her sammenblanding mellem det militære industrielle kompleks, som meget, meget markant i USA. Og de arbejder med alle mulige rådne midler og har altid gjort det. De finansierer sig selv ved terror og ved våbensmugling og ved narkosmugling. Ja, også ved heroinsmugling, gang på gang. Og på grund af mediecensuren, så kommer der en lille artikel i New York Times eller et eller andet hver gang det sker, hver gang der er en eller anden skandale. Der kommer ingen konsekvenser. Og derfor kan man se, at i alle regime changes, helt siden, som jeg nævnte for nylig, i 1953 gik CIA ind i Ukraine med det formål at nazificere landet. Altså i 1953 ville CIA nazificere Ukraine. Og de gik i forbindelse med en lang række smånazistiske grupper, der allerede var der på det tidspunkt efter 2. verdenskrig. Og dem har de siden født og trænet og givet støvler og givet moralsk opbakning og givet våben frem for alt. Så i dag har vi et land i Ukraine, som vi i Vesten samarbejder med, hvor der løber 80 paramilitære grupper rundt og holder der over orden. Det er et symptom. Det er sådan, man arbejder. Man vil have USA-venlige regeringer indsat, og de er som regel, må man konstatere nu i de senere år, de er meget, meget højreorienterede. De er ikke bare liberale, de er meget højreorienterede. Og enhver ved, at regeringen i Ukraine har dybe forbindelser til nazistorganisationer. Så det er ikke engang nogen hemmelighed. Kig på Polen. Det er det samme. Overalt bliver der indsat regeringer, som passer til USA's udenrigspolitik. Og den er erklæret, det behøver man ikke engang opfinde. Den er erklæret af mennesker som Kissinger og Brzezinski og George Friedman,
som værende, at USA har en pligt til at opretholde ro og orden i verden. Og det er derfor, USA i dag har 900 militærbaser fordelt over hele kloden. Ja. Det har de både siden verdenskrig. Yes, og jeg synes også, det er ret sjovt at se de billeder, der er til at blive delt blandt andet på sociale medier, hvor der så står, at det er også altså det er virkelig uvenligt af Rusland, at de lægger deres landegrænse så tæt på alle de amerikanske baser, blandt andet de baser, der er så bygget op i tidligere Warszawapagt-lande, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Altså, jeg kender personligt Willy Wemmer, tidligere statssekretær i Tyskland, og mangeårig forsvarsordfører for CSU. Og han siger, at han benytter enhver lejlighed, når der foredrag og giver interviews, til at fortælle, for han var med ved forhandlingerne i 91 om Tysklands deling. Han sad ved bordet, og han fortæller, at det var en soleklar gensidig forståelse, at russerne trak sig frivilligt mod øst til gæld for en aftale om, at NATO blev, hvor de var. NATO ville ikke udvide sig længere mod øst. Derom var der ingen tvivl, siger Willy Wemmer. Og hvis vi ser på, hvad NATO har gjort lige siden, så er det præcis det modsatte. Ja. Og altså, den her eskalation, det er den, man i dag objektivt set, hvis man kigger på krigsopbygningen i Europa, så har vi i dag, vi har aldrig haft så mange våben og militær siden 2. verdenskrig, som der er stationeret nu, som er kampklar. Aldrig før. Nej. Og den opbygning er kommet, fordi medierne fortæller os, at russerne vil slås. Når eksempelvis i august måned dette år, der kom verdensfredsrådet, det amerikanske fredsråd, kom tilbage fra en delegationsrejse i Syrien, hvor de fortæller, at krigen i Syrien er ikke, og det her er et citat fra et pressemøde, krigen i Syrien er ikke en borgerkrig. Det er en krig mellem Assad og hans folk på den ene side, udenlandske tropper og terroristgrupper finansieret af udlandet på den anden side. Ja, lige præcis. Pressemødet blev holdt den, så vidt jeg husker, 7. august 2016. Til stede var højst 5 eller 7 journalister. Man så ikke flere i lokalet. Og nyheden er overhovedet ikke blevet nævnt i nogen store medier. Nej, det du fortæller der, har jeg også lige hørt en kvinde tilknyttet FN. Jeg kan ikke huske i hvilket regi at hun er tilknyttet. Jeg kan bare se, at den video, der er optaget med hende, der er der i baggrunden FN-symboler. Og hun det er fra det samme. Der er en kvinde, der siger nogle endnu mere direkte ting, ja. Ja, lige præcis. Hun nævner nøjagtigt det samme, som det du nævner der. Det jeg godt lige kunne tænke mig, det var, at må jeg godt lige sige, det er det, der er meget, meget vigtigt. Det er, når vi har et organ, som Verdensfredsrådet, og man sender en delegation ind til Syrien for at finde ud af, hvad er op og ned i den her konflikt. Ja. Så går den her delegation hjem og holder et pressemøde. Så ignorerer verdens medier det her pressemøde fuldstændig. Det her er flot. Det er kun en lille håndfuld alternative medier. Det er så barokt, så absurd, så jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive det. Men det viser den medievirkelighed, vi lever i. Og det er derfor, at det er lykkedes dem sådan langt hen ad vejen at bilde os ind, at Assad er en fæl diktator, at Gaddafi var lige så fæl. Altså alle deres fjendebilleder er jo blevet formidlet gennem de her medier af såkaldte journalister, der tillader sig selv stadigvæk at kalde sig journalist, og videre formidler ren og skær krigspropaganda. Ja, det er præcis. Jeg kunne godt tænke mig lige at komme tilbage på, sporet omkring det her med situationen i Syrien og relationen til Irak, fordi de to steder, når det er sådan, du destabiliserer Irak og fjerner Saddam Hussein fra magten, han var bestemt ikke nogen flinkeskolelærer, men han formåede dog at holde, skal vi sige, de islamiske oprørsgrupper, der måtte være i landet, som kunne udvikle sig til sådan noget som ISIS, dem formår han at holde nede. Og inden vi blander os i konflikten i borgerkrigen i Syrien, jamen der formår Assad, eller det regime, der var før ham, vel nøjagtigt det samme, sådan at de ikke formår at bygge højborge. Men det, der sker efter vi destabiliserer Irak,
sørge for, at landet ikke længere har den her enhedsregering, der bekæmper de der ting, og hvor den samlede regering ikke har styr på yderområderne, og det samme i Syrien, jamen så har du lige pludselig det nordlige Syrien og den nordlige Irak et totalt magtvakuum, hvor at bitte små oprørsgrupper, der egentlig ikke betød noget som helst, såsom Al-Qaida og Al-Nusra-front og ISIS og Free Syrian Army, alle de der havde jo ikke nogen, sådan som jeg forstår det i hvert fald, nogen særlig vægtning, men magtvakuum i det område gør bare, at de støt og roligt kan vokse større og større og større. Og hvis du så samtidig har USA, der blander sig i den her, borgerkrig for at, kunne lave regime change, som du selv nævner, ikke, og støtter Free Syrian Army, som så senere hen viser sig, at de er jo ikke selvstændige, og de ikke er alene om at bekæmpe Assad. Nej, de samarbejder faktisk med de andre grupper om at prøve på at vælte Assad, og at våben, ammunition, træning, viden, soldater siver fra Free Syrian Army over til de andre. Det ved man, ja. Det jeg tænker på, det er, at du har nævnt for mig tidligere, når vi har talt sammen uden for et interview som det her, at du siger, at du har nærmere kendskab til, hvad det egentlig var, der triggerede den her borgerkrig i Syrien, for det tror jeg faktisk ikke ret mange, der ved, og jeg ved det faktisk heller ikke selv. Nej, det er der ikke ret mange, der ved. Jeg har gode kilder i NATO, og gudskelov er der rigtig mange kræfter i NATO, der aktivt arbejder imod det her krigsapparat. Okay. Mm-hmm. Og en kilde har der fortalt mig i hvert fald, at i 2011, i februar eller marts 2011, der ankom der blev en politimand og hans kone og hans barn likvideret på gaden i Syrien, i Syriens hovedstad. Og det udløste en stor demonstration, flere demonstrationer. Folk gik på gaden og var utrygge. Politifamilier gik på gaden og var stærkt utrygge, fordi en af deres kolleger var blevet skudt. Og sådan nogle demonstrationer i Syrien, da det syriske politi ikke har skydevåben, men kun slagvåben, så er det normalt, at når en demonstration når en vis størrelse, så indsætter man militæret for at holde ro og orden i gaderne. Det svarer til, hvad vi i Danmark ville gøre med politiindsats. Og de her billeder af den her event, at nu ruller militæret ud, de er markedsført som Assad, der sætter militæret ind mod sit eget folk. Og så vil du selvfølgelig spørge, hvem skød. Det er der ikke nogen, der ved, men man ved, hvordan de små Gladio-lignende grupper i NATO arbejder. Man ved, hvordan NATO's nye den der Immediate Response Task Force, de har lavet, hvordan de opererer globalt og fuldstændig uden grænser. De ankommer på stedet, og så udfører de deres arbejde, og så tager de afsted igen. Okay. Det var en professionel likvidering af en politimand og hans familie, og den udløste bølgen i Vesten om, at nu sætter han ind mod sit folk. Sidenhen kom så beretninger om gasangreb, som man også stærkt må betvivle i dag, hvorvidt det reelt var ham. Men altså der startede cirkuset, og det ville være en typisk CIA-operation, en typisk taktik, at man starter med at skabe kaos. Det kaos markedsfører man som om diktatoren er årsag til det. Ja. Og så er vi nødt til at gøre noget. Ja, lige præcis. Altså om 20 år vil det, jeg siger her, helt givet være udbygget, og man vil vide, hvem der har skudt og hvilken enhed, og man vil, altså sådan er det altid. Vi ved i dag, hvordan det var med kuppet i Iran i 53. Der skal først skrives nogle bøger, og det har vi ikke haft tid til om det her endnu.
Men altså, det ville undre mig, hvis ikke også hele det her scenarium var et setup. Jeg vil igen citere Robert F. Kennedy fra 2016 i Politico, hvor han siger, han anser hele krigen mod terror som værende en krig om olie og gas. Ja. Hele krigen mod terror er efter hans opfattelse en krig mod olie og gas. Ja. Og han er ikke hvem som helst. Han er jo altså søn af Robert F. Kennedy, der var bror til John F. Kennedy, og John F. Kennedy blev skudt i 63, så ville Robert være præsident, så blev han skudt. Så sønnen af den mand siger altså, at vi taler om ikke en krig mod terror, det er en løgn, siger han. Det er en krig om olie og gas. Ja. Og det er for mig efterhånden, nu har jeg beskæftiget mig med det her i mange år, det er klart, at det er sådan, det er. Og det der er mig ufatteligt stadigvæk, det er, hvordan kan medierne leve videre i deres boble-illusionsverden, og slet ikke adressere de her ting. Det må bryde igennem før eller siden. De er stærkt medansvarlige for den her udvikling, og det er udviklingen helt siden den første Irak-krig, så de er medansvarlige for millioner af mennesker, der er død, for millioner og atter millioner af lidelser, flygtninge og folk, der er blevet lemlæstet. Det er ufatteligt, hvordan man kan lave det her. Altså, jeg har sådan et dejligt eksempel, det er den skrækkelige dame, Madeleine Albright, som i 2009 blev spurgt. Ja, vi skal lige huske at sige til lytterne, at hun var USA's udenrigsminister på det tidspunkt, ikke? Eller tidligere udenrigsminister under Clinton. Tidligere udenrigsminister og FN-ambassadør. Ja. Hun blev spurgt om på det tidspunkt vidste man, at 500.000 irakiske børn var døde som følge af sanktionerne fra 1990 til 1995. Det var et officielt tal. Og hun blev spurgt, om det havde været prisen værd. Så sidder hun lidt op og ser lidt eftertænksom ud, og så siger hun, it's a tough question, but I think it was worth it. Som jeg plejer at sige, det var heller ikke hendes børn. Men hvordan kan man i det hele taget have et univers, hvor det at sulte 500.000 børn til døde, hvilken pris kan det være det værd? Ja, det er rigtigt. Ved man, hvor mange irakere, både soldater og civil, der har mistet livet? Kan det ikke passe, at det er ikke forkert, så siger konservativt, at det er mere end 2,5 millioner mennesker? Ja, det er meget svært at sige. Der chokerer mange tal, men vi er oppe i den størrelsesorden i hvert fald, hvis du går tilbage og tæller Afghanistan og det hele med. Okay. Så er vi klart i den størrelsesorden. Okay, men det vil sige, at hvis vi så på Irak alene, så ville tallet være lavere, men okay, det er stadigvæk grotesk mange menneskeliv. Hvis du går tilbage til efter 2. verdenskrig, så er antallet af mennesker, der er døde i amerikanske krige, så vidt jeg husker, cirka 40 millioner. Ja, altså, for søren da. Det er godt, at det er færre millioner, det skal jeg ikke kunne sige, men uanset hvad, det er så mange, at vi på ingen måde længere kan tillade os at samarbejde med den her krigsførende nation, og det må være slut. Ja. Yes. Hvad hedder det? Vi snakker om det her med falsk flagangreb, og mainstream medier, der er med til at hjælpe med at tegne det billede. Der er kuvøse, hvor du ved, irakiske soldater, der påstår sig at have hævet børn ud af kuvøser for ligesom at fortælle, hvor slemt irakiske soldater opførte sig under den første golfkrig, og det viser sig senere, at det er løgn, fordi det er den amerikanske ambassadør i Irak, som stater, der faktisk står og fortæller den her ting. Og så det var den saudiarabiske ambassadørs datter, den saudiarabiske ambassadør i Washington. Nå, okay, fair nok, så har jeg forkert kilde, godt du retter mig så. Og så er der jo, vi fortsætter opad med den anden golfkrig, hvor man så ligesom siger, jamen nu har de jo det problem med Saddam, ham vil de gerne fjerne, han vil køre irakisk olie over på euro i stedet for at fortsætte petrodollarsystemet, så man finder jo på, at han har masser af ødelæggelsesvåben, og han har mobile affyringsramper og så videre, og det er så årsagen til, at man skal ind og fjerne ham. Og så har du nu fortalt om det falsk flag, man laver i Syrien for ligesom at starte den her borgerkrig.
Og det jeg så vil frem til, og du har selv været inde på, det er det, hvem der er imod hvem i borgerkrigen i Syrien. Og jeg tror på, at du er fuldstændig ret i, også det, de kilder, jeg har lyttet til, det er, at det er Assad og hans borgere på den ene side imod internationale jihadkrigere, som er finansieret ud fra, blandt andet fra Vesten, som kæmper imod hinanden. Altså det siger eller US fredsrådet, det siger de, så det er ingen, altså jeg behøver ikke at konkludere noget selv. Nej. Har du nogen, altså sidst jeg så på et kort fra en troværdig kilde, der fortalte om, hvordan situationen er i Syrien, så efter at, altså sådan som jeg kan forstå det, så er det så sådan, at den syriske regering med Assad ved roret har spurgt Rusland, om ikke de vil komme og hjælpe. Og Rusland har så sidenhen været til stede med flytropper og med, missilsystemer. Jeg ved ikke, om russerne har soldater på jorden. Det er mit indtryk, at det har de ikke så meget. Det er derimod, sådan som jeg kan forstå det, at den syriske regering faktisk samarbejder med Iran, og der faktisk er iranske tropper inde i Syrien, der samarbejder med de syriske landtropper. Og at Hezbollah, som jo også er inden for samme område, at de faktisk også hjælper. Så du har de der på den ene side, på den syriske side, og så har du oprørsgrupper som Al-Nusra Front, ISIS, Al-Qaida og Free Syrian Army, som mere eller mindre nogle gange sikkert også bekæmper hinanden, men faktisk samarbejder om at prøve på at vælte Assad, men at de efter at Rusland især er gået ind i konflikten, har haft rigtig store problemer, fordi Rusland har kunne levere noget militær teknisk overlegenhed, både i luften og med deres missilsystemer og for deres skibe på havet. Og at det nu er sådan, at der er en lille lomme tilbage oppe i nærheden af Aleppo, hvor de sidste oprørsgrupper er tilbage for de her 4 oprørsgrupper. Eller kender du til andre områder i Syrien, hvor de også stadigvæk har højborge og kan gøre modstand? Det er så godt som umuligt at danne sig et overblik, okay. fordi sådan som det ser ud i dag, sådan ser det ikke ud i morgen. Som FN's eller som US fredsråd også siger, der er så mange terrorgrupper, og de skifter nærmest dagligt navn og slører for at beskytte dem der finansierer dem. Så det kan hedde Muslim Brotherhood den ene dag, så bliver det et eller andet navn den anden dag. Altså vi er helt derude, hvor enhver lille gruppe lømler med en pick-up, de bliver udstyret med granatkaster og våben og får en kort træning, og så bliver de sendt ud i ørkenen. Det er den form for krigsførelse. Det er klart, at det giver kaos. For ganske nylig, der var, det ved man fra The Guardian, har skrevet om det, der var en gruppe rebeller, som var blevet trænet og finansieret af Pentagon. De var begyndt at skyde på en gruppe rebeller, der var blevet trænet og finansieret af CIA. Who cares to whom as long as it pays? Altså det er et kaos dernede, og det er et kaos, som vi har skabt, og det kan man læse i Pentagons strategipapir i 2012. Okay. Der forudser Pentagon, at hvis vi fortsætter med at understøtte, som de selv skriver, grupper som Al-Qaida, Al-Nusra og Muslim Brotherhood, så er der en overhængende risiko for, at der vil blive erklæret en islamisk stat. Det skriver Pentagon i deres strategipapir i 2012. Og den islamiske stat blev så erklæret, som vi ved, i 2014 formelt. Og siden har de fortsat den her oppumpning af alle de her gale kræfter, fordi de her gale kræfter har det til fælles med USA, de vil af med Assad. Og hvorfor vil de det? Det vil de, fordi de her gale kræfter tilhører den gruppe muslimer, der hedder sunni-muslimer. Og blandt sunni-muslimerne er skal vi sige, 95% er gode, rettroende, kærlige mennesker. Og så er der nogle fuldstændig fanatiske, religiøse, altså jeg kan slet ikke finde ord for det. Og de samler sig i de her forskellige grupper, og de kan ikke lide, at der er frie muslimske lande. De kan ikke lide, at der er lande, der åbner sig mod Vesten, som Assad var stærkt i gang med. Så derfor prøver de med deres, det er dem, der kører rundt i pick-ups og får flammekaster og granatkaster fra USA, så prøver de
at omstyrte enhver diktator for at få indført et kalifat. Og de her grupper, de kæmper imod hinanden, fordi hver af dem har sin egen agenda, hver af dem vil gerne være konge i det her nye kalifat. Det er så fuldstændig primitivt, og det vil være komisk, hvis ikke det var lige fordi, at i Aleppo, lige mens vi taler, der falder bomber, og mennesker dør under de mest forfærdelige omstændigheder. Byen er nærmest totalt ødelagt. Der har ikke været medicin eller madforsyninger i månedsvis. Det er så forfærdeligt, det ved jeg fra en god tysk journalist, Jürgen Todenfer, som lige er kommet hjem dernede fra. Det er mere end grusomt, hvad der sker dernede. Ja. Men det sker med støtte fra os civiliserede lande i NATO, fordi Assad slår sit eget folk ihjel. Baseret på det ene udsagn, at han gør sådan, så tillader vi det her. Ja. Det er Irak om igen. Ja. Vi vil om 5 år vil vi kunne sige, var det 500.000 syriske børn, var det deres liv værd det her? Ja. Og så kan man spørge FN eller hvem til den tid, om det var prisen værd. Vi gør det samme en gang mere nu, og det er de samme kræfter, der gør det. Nu må det dog gøre op. Ja. Altså, jeg tænkte på USA Watchdog, Greg Hunter, der driver usawatchdog.com, han nævner i en af sine seneste enten af interviews, eller i hans, det han kalder sådan Friday wrap-ups, hvor han ligesom samler, når Friday wrap-ups, der samler han så sådan, du ved, de væsentligste nyheder. Og der nævner han blandt andet, om det er rigtig leje, det ved jeg ikke, men han plejer at være rimelig troværdig med de ting, han kommer med. Han siger, at Aleppo faktisk er ved at være tømt for civile. Altså forstået på den måde, at de, der er tilbage, er dræbt, og ellers så har civilbefolkningen flygtet, så det der egentlig er tilbage der i det er ganske få civile, de primære oprørssoldater, der er der. Ved du, om det er korrekt eller ikke korrekt? Ja, men det er korrekt. Altså de allerfleste normale mennesker, de er flygtet. Ja. Og det er det vi, altså dermed har vi yderligere forstærket vores flygtningegruppe. Nemlig. Men det som jeg bare tænker på, det er jo, det bliver brugt som propaganda mod Rusland nu, at det er jo dem, der skaber et blodbad i Aleppo ved, at de starter bombardementerne sammen med de syriske regeringsstyrker, og sikkert også sammen med de iranske landtropper, der måtte være der imod Aleppo. Men hvis det er sådan, at det, man slagter nu, det er ISIS-lignende oprørsgrupper, så er det jo altså ikke civile, det går ud over. Jeg siger ikke, det ikke er et blodbad, men det er dog ikke så civile, det går ud over. Altså det kan jeg ikke bedømme. Jeg er helt sikker på, at der er mange civile tilbage i Aleppo, og jeg er slet ikke til at bedømme, når russerne siger, at de slår kun ISIS-tropper ihjel, om det er rigtigt eller ej. Jeg er heller ikke i stand til at bedømme, når USA siger, at de gør sådan, om det er rigtigt eller ej. Nej. Men jeg er i stand til at referere fra US fredsråd, som har været rejse dernede, som fortæller os, at det er en krig imellem Assad og hans folk, der prøver på at beskytte sig mod udenlandske kræfter. Det kan jeg referere fra. Og det burde udløse overskrifter i alle verdens aviser, at en delegation, som vi sender derned for at se, hvad der egentlig er løs, kommer hjem med et budskab. Og i stedet for udløser det total ignorance fra medier. Det er fuldstændig ufatteligt. Det viser jo, at det handler jo slet ikke om at prøve på at fortælle os, hvordan verden ser ud. Det handler om at få os til at bakke op omkring en forud planlagt krig. Og hvad taler vi så om? Så er det saftsus med ikke længere journalistik. De skulle skamme sig, og det kommer de også til en dag. Så er det propaganda. De melder dog klart ud, så kan jeg acceptere det. Men lad være med at forklæde det som journalistik. Det er så absurd. Noget af det seneste, jeg synes, der har været, jeg har selv skrevet på min blog, som jeg kalder ad absurdum, og det var, da man, og det er også noget, jeg har fra USA Watchdog, hvor han fortæller, at amerikanske styrker, altså jagerfly, og jeg ved ikke, om britiske og danske har deltaget i det samme angreb, men der var en høj omkring en lufthavn, og det skulle i henhold til ham være en kendt post, som der ikke var oprørsstyrker på, men som var kendt for i militærkreds, og det var faktisk syriske regeringsstyrker, der var der. Og man siger jo fra officiel side, at man samarbejder om at bekæmpe de islamiske oprørsgrupper, ikke for ligesom at befri landet for dem. Og så ender det så med, at der bliver foretaget et angreb fra vestlig side ind imod den her høj, hvor de her syriske regeringsstyrker befinder sig. Og det, som man så ender med, det er, at der er over 60, det er vist også flere syriske regeringstropper, der bliver slået ihjel, og der er lige så mange eller flere, der bliver såret. Og
det er jo lidt uheldigt, at man fra vestlig side af ender med at angribe nogen, man skulle samarbejde med om at angribe, og bekæmpe ISIS. Og det er jo lidt... Derfor ser man også pænt undskyld bagefter. Ja, det er korrekt, men jeg synes bare stadigvæk, at selvom man sagde pænt undskyld bagefter, så gik der ikke ret lang tid. Så var det få timer eller få dage efter, så var der en nødhjælpskonvoj, som blev angrebet. Og der var man i hvert fald fra vestlig side lynhurtigt ude og anklage blandt andet Rusland for at have angrebet den her konvoj med nødforsyninger. Og det satte jo faktisk nødforsyningerne blandt andet ind til Aleppo og andre steder i stå. Og så sidder jeg bare og tænker på, det kan godt være, at jeg tager fejl, men jeg tænker med det samme, okay, her har man så en chance for at skifte fokus fra det der uheldige angreb, og over på det der i stedet for, så man kan blive ved med sin Ruslands dæmoniserings igennem pressen. Det kan du være helt sikker på, at mediestrategien, den er ikke tilfældig, og sådan opererer man. Du kan jo prøve at tænke tilbage i årets løb. Pudsigt nok, så er der er altid kun én stor ting, der beskæftiger os, og det når der er en eller anden kæmpestor fodboldkamp, så sker der ingen store terrorbegivenheder. Så holder verden pause. Vi får noget at tale om hver eneste dag, og får det ind som breaking news fra, jeg ved ikke hvor mange kanaler i dag, i en grad, så folk de har fuldstændig mistet deres langtidshukommelse. Ja, jeg skulle sige, det er mere, at de har guldfiskehukommelse. Ja, men det er jo derfor, hvis du siger ordet terrorist, så ser man straks sådan en mand med en turban og sort skæg. Det er hjernevask. Og problemet er, at hvis du bygger politik på hjernevask, så kunne Orwell ikke engang have udtænkt sig det her samfund. Altså, vi er nødt til at indse, og det indser rigtig mange mennesker, gudskelov, at medierne har altså ikke bare har de forfejlet deres rolle, de har fuldstændig de har lovet os, de har givet sig ud for at være noget andet end de er. Ja. Og jeg skal lige sige til alle de journalister som sidder og tænker, det passer der ikke, fordi jeg lader mig ikke påvirke af nogen. Det er korrekt, at der er rigtig mange uafhængige og gode journalister, men problemet er, der er ikke nogen af dem, der skriver om geopolitik. Der er 0 uafhængige journalister, der skriver om international politik i Danmark. 0. Og det er problemet. Når de så får lov, når de så render rundt sammen med uafhængige journalister, der afslører miljøskandaler og korrupte borgmestre og hvad ved jeg, gør deres rigtig gode journalistiske arbejde, så begår vi den fejltagelse at tro, at også den der lille gruppe slipser og jakkesæt beklædt journalister, at også de er frie og uafhængige. Men de er så 100% det modsatte. De er lammehaler på en krigsmekanisme, som er i gang med at overtage magten i verden, og det er deres erklærede mål. For at forhindre det, så har vi opfundet begrebet en fri presse. For at forhindre enhver form for magtmisbrug har vi opfundet fri presse. Og det er så det, jeg plejer at sige nu efterhånden, nu har jeg været så heldig de sidste 2 år, har jeg kunnet arbejde som fri journalist i fri presse, uafhængig og fuldstændig uden at lade mig påvirke af nogen som helst. Det har jeg, fordi jeg har lavet mit eget medium, Free21.org. For der er ikke, og der kan jeg citere, mainstream journalister, der har været 30 år ved CNN og BBC, der findes ikke flere frie medier i Vesten, hvor man kan arbejde inden for det her felt. Inden for det her felt. Nej. Det er ikke, hvor du kan det på, det som du har gjort det, eller hvis man andre opfinder deres egne, eller hvis man vælger at sige, nu bliver jeg nødt til bare at være uafhængig, og den måde man så finansierer det på, det var det vi taler om i det første interview. Kamera, mikrofon og software og computer koster nærmest ingenting, og vi har platforme som YouTube, og man kan lave sin egen blog til at formidle på. Det er også derfor man ser så mange medier i frem, og blogs, og det er jo derfor vi alle sammen ved det vi ved. Det er derfor, jeg overhovedet ved, at der kunne være andre versioner af den officielle historie, end det, jeg kunne læse i aviserne. Og det drejer sig om alle emner. I mange år som journalist undrer mig over, hvorfor i alverden bliver der ikke skrevet mere om naturmedicin? Hvorfor skriver de ikke, at cannabis kan helbrede kræft? Når det uvidenskabeligt er bevist.
Jeg har undret mig over, hvordan i alverden kan Monsanto få lov gang på gang at blive ved med at blive godkendt, når de forgifter grundvand. Ja. Jeg har undret mig i stort set i alle hjørner af det her samfund i mange år. I dag undrer jeg mig ikke mere, for jeg ved, at topjournalisterne på topmedierne, de bliver fortalt, hvad de skal skrive, og hvis ikke de skriver det, så er de ikke længere topjournalister, så er de arbejdsløse. Ja. Jeg har det jo også på egen hånd. Det er jo det samme med, at forstå på den måde, min dreng, han er autist, og vi har længe søgt efter alternative måder at behandle ham på, end at bare at fylde ham med en form for medicin. Nu er han heldigvis indadvendt. Han er en dreng, der skal åbnes op og være udadvendt i forhold til vores verden. Han kunne godt have været udadvendt og aggressiv, og den måde skulle pumpes med medicin, men vi har hele vejen igennem måttet kæmpe imod et system, både medicinering og offentlige ydelser, som slet ikke passer derind til hele det der. Og blandt andet sådan noget, som du selv nævner med naturmedicin, viden om, hvad vitaminer og mineraler, der er kombineret korrekt, faktisk gør, at den autistiske hjerne kan være med til at begynde at reparere på sig selv. Ja. Og vi har gjort det, og vi kan se, ikke revolutionerende i form af, at han bare bliver normal, men revolutionerende i forhold til, at lige pludselig så sætter det ekstra skub på den udvikling, vi allerede havde med valg pædagogiske metoder og sådan noget, så det er jeg overhovedet ikke i tvivl om, ret i. Du var fuldstændig, altså hvis vi havde brug for en medicinalindustri, herreste Gud, så er menneskeheden jo ikke i live i dag. Nej. Altså vi har i tusinder af år levet uden. Og lige pludselig i den her lille tidslomme, skal vi alle sammen rende rundt med medicamenter klar til brug. Ja. Altså det er gået helt forrygt. Ja. Kroppen er i stand til at gøre fantastiske ting, hvis man forbinder den med naturen. Yes. Og det er slet ikke noget nyt. Men det er blot som et eksempel på, at hele vores verdensbillede, hele vores consumerbillede er blevet opbygget af medier systematisk for at få os til at hoppe med på den her illusion om, at vi lever i et velfærdsland, vi er gode, vi er civiliserede og vi er moderne. Og den illusion, den boble, den kan vi godt begynde at forberede os på. Den er nødt til at briste. Den er nødt til at briste. Vi har slet ikke råd til alt det lumsenslort, vi render rundt og omgiver os med. Og man kan sige, det er en anden sag, men det er det ikke, fordi det er den samme. Det er den anden side af den samme mønt, fordi det system, som USA har indført i Vesten, siden de forlod guldstandarden i 1973, har muliggjort vestlige krigsinvesteringer, har muliggjort hele vores våbenindustri og hele vores vestlige standard. Og den har muliggjort hele den fuldstændig vanvittig hurtige opbygning af vores forbrugs. Altså alting bliver produceret på store fabrikker, og hele den her gigantiske boble med lort, der bliver produceret og bliver bragt kloden rundt med flyvemaskiner, der alle sammen er baseret, eller med transportmidler, der alle sammen er baseret på den samme olie, der er alle sammen, som så igen styrker dollaren. Det er et stort cirkus, som en dag lige pludselig stopper. Og man ved, at fødevareforsyningerne, som de nu er skruet sammen i øjeblikket, rækker til omkring 3 dage. Og det vil sige, hvis de her 45 supertanker med olie, de sejler kloden rundt hver dag. Hvis de 3 dage ikke længere sejler, så er alting forbi. Ja. Jeg har også hørt i forhold til forsyninger ind til almindelige supermarkeder, hvis man sådan ligesom siger, nu stopper det, men de har et vist lager, fordi man kører med de her just-in-time-principper, og det kan man jo godt forstå, at de gør for at minimere deres omkostninger. Så har de kun lager til 3 dage. Jamen det er sandt. Det er sandt. Men det er jo det, man kan se på antallet af lastbiler. Det er fuldstændig. Nu kører jeg tit igennem både Portugal og Spanien, og det er fuldstændig vanvittigt, hvad der kører af lastbiler der. Jeg kan fortælle dig, at vi har i Sydspanien hele området fra Gibraltar og helt til Spanien går mod nord igen. Det er fuldstændig plastret til med drivhuse. Du ser ikke jorden, du ser ikke alting af drivhuse, helt frem til der, hvor de stejle klipper de er. Og under de drivhuse bor sågar afrikanske legale og illegale arbejdere. Og under det her Europas største drivhus, det ser forfærdeligt ud. Det er 10-20 kilometer langt væk, kan man se nu kun plastik.
Der kommer alle vores grøntsager fra. De kører dagligt op til Danmark med leveringen for 24 timer, friske tomat året rundt. Altså hele det her cirkus, det har så mange bieffekter, hvor vi savner en fri presse til at sige, kan det her være rimeligt? Er vi gået for vidt nu? Men de her spørgsmål er i mange år aldrig blevet stillet i medierne. Det er derfor, vi er der, hvor vi er. I dag ved jeg, hvorfor de ikke er blevet stillet. Og gudskelov, fordi vi kommer til at stille dem. Rettere sagt, det er der rigtig gode journalister, der allerede gør. Men som sagt, de gør det på deres hjemmesider. Det vi så gør, det er, at vi finder de her artikler på deres hjemmesider og putter dem på papir. Det er vores koncept. Så spørgsmålene bliver stillet nu igen. Der er et sidste spørgsmål. Jeg vil gerne lidt tilbage og afslutte omkring alt det her, vi har talt omkring situationen i Syrien. Fordi der er noget, der undrer mig gevaldigt, og det er, hvad er det, der gør, at ISIS og Al-Nusra-front og Al-Qaida og Free Syrian Army kan blive ved med at fungere? Hvad er det, der finansierer dem? Sådan som jeg forstår det, så er det jo sådan, at amerikanerne har støttet Free Syrian Army, og det har man vidst endda officielt siden 2012, at styrker derfra gik over til de andre oprørsgrupper, og man er blevet ved alligevel. Det er jo i millioner, hvis ikke milliarder af dollars, der er blevet brugt til finansiering. Jamen svaret er enkelt. Det er fordi USA støtter dem. Okay. Det er derfor, de kan fortsætte. Ja. Men har de ikke også haft olieindtægter ved at kunne køre op til blandt andet Tyrkiet, uden at man sådan officielt har vel erkende det? Undskyld, jeg skal lige have spørgsmålet igen. Det jeg mener, det er, at finansieringen er blandt andet fra USA's side til FSA, der siger videre til de andre. Og jeg ved også, at USA har jo kastet nødforsyninger ned fra luften af, og så siger man jo, at man håber, at det lander hos FSA og ikke hos de andre. Så det er så to groteske ting fra USA's side, men så vidt jeg ved, så har man også haft kontrol over oliekilder i Syrien for de områder, som oprørerne, de islamiske grupper har haft fat i, at der har man så kunnet tabe olien, og så har man kørt lastvognstog op til Tyrkiet, og hvor man så diskret fra tyrkisk side sagt, fedt, billig olie, det skal vi nok tage os af, og hvor blandt andet, så vidt jeg ved, at Erdogans søn har været indblandet i sådan nogle ting, så de også har haft den form for finansiering. Men det ved jeg ikke, om det er korrekt, eller om det bare er rygter. Jo, alt det der, det er korrekt. Okay. Og det er jo også de her oliekilder, der så også kæmpes om på lokalplan, fordi på lokalplan giver det magt at besidde en oliekilde, for eksempel. Jürgen Totenhöfer interviewede en rebel i en nedlagt grusgrav, og vi er helt derude, hvor de kæmper sådan fra hus til hus, og har erobret et lille 1 kvadratkilometer stort område, og der sidder de så og pakker sig. Men spørgsmålet er vigtigt, som du stiller, fordi ikke bare Free Syrian Army, det skal vi virkelig slå fast med 7-tommersøm. I Pentagons strategipapir fra 2012 skriver Pentagon, at oprørsgrupperne i det tidligere Irak består af Al-Qaida, The Muslim Brotherhood og Al-Nusra. Ja. Og Pentagon skriver i 2012, dem understøtter vi, og de nævner USA og Frankrig og Tyrkiet og et land mere, Saudi-Arabien. Ja. Dem understøtter vi, og det betyder, der flyder en masse penge til Saudi-Arabien, som så igen går til de her oprørsgrupper. Fordi Saudi-Arabien, som Noam Chomsky han siger, i Saudi-Arabien praktiserer man den mest perverterede form for islam, nemlig der, hvor man hver onsdag halshugger mennesker, der forbryder sig mod systemet. Wahhabisme, er det ikke sådan, det hedder? Jo. Og ISIS og The Muslim Brotherhood og alle de her jihadister, det er religiøse fanatikere fra den her afart af islam. Og det er derfor, det er logisk, at også derfor understøtter Saudi-Arabien alle de her grupper. For Saudi-Arabien vil gerne have, det vil de alle sammen, at det bliver et stort kalifat, og at mennesker systematisk kan halshugges, når de forbryder sig mod systemets regler. Og det er derfor, de kan blive ved. De kan blive ved, fordi
Altså, herreste Gud, det er præcis, man kan sige, hvorfor kan Al-Qaida blive ved? De er der jo også et eller andet sted endnu. Det kan de, fordi USA stadigvæk støtter dem. Man ved, at det har Brzezinski selv indrømmet i et interview i Le Nouvel Observateur, at den officielle historie med Afghanistan, det er, russerne gik ind, CIA begyndte at understøtte Mujahedin-tropperne for at komme af med russerne igen. Det passer ikke, ifølge Brzezinski, og han er meget stolt af det her. Så startede det allerede året før. Først kom CIA, og den dag, da præsident Carter han underskrev ordren om, at CIA skulle understøtte de her Mujahedin-soldater, den dag skrev Brzezinski et memo til Carter om, at det ville helt sikkert udløse en sovjetisk invasion. Ja. Så altså, man ved, at hvis man støtter de her, så er Sovjetunionen jo nødt til at reagere, og det gjorde de. Og så kan man se, hvad Hillary Clinton sagde som udenrigsminister i 2009 i 60 Minutes, hvor hun så forklarer, at ja, vi understøttede de her grupper, vi gav dem våben, vi trænede dem, og det så ud som en rigtig god idé dengang. Men vi efterlod problemet med kamptrænede, højt motiverede grupper til landet, der trak os tilbage. Og det er præcis det, man gør i hele Mellemøsten nu. Man tonser våben ind. Så det er helt ufatteligt, hvor mange våben og penge, der bliver smidt ind der. Altså hvad de fleste sikkert også har glemt, det er, at i de første måneder af Irak-invasionen, af den ulovlige krig i Irak, der hver måned blev der fløjet tonsvis af pengesedler ind fra USA til den kommende irakiske nationalbank. 13 milliarder dollar taler man om, og de forsvandt. Ja, og en stor part af dem lå jo, så vidt jeg ved, også i den irakiske centralbanks afdeling op i Mosul, som er tæt mod den syriske grænse. Og så vidt jeg er orienteret, så lykkedes det faktisk for ISIS at angribe fra Syrien ind i Nordirak, og de nordirakiske tropper dengang var ikke lige så motiveret for at kæmpe mod dem, smed uniform, smed våben, efterlod deres køretøjer og forsvandt ind i Irak, og det gjorde Mosul sårbar, så de stjal, det ved jeg ikke, flere 100 millioner dollars i kontanter fra Iraks centralbank, som altså lå der på det tidspunkt. Totalt on the record. Ja. USA sendte mellem 12 og 14 milliarder dollar til Irak, og 2 milliarder dollar er blevet fundet igen i en bunker i Syrien, og resten er væk. Ja. Resten er væk. Ja. Så enten sidder der nogle rige mænd, der har snuppet pengene, eller også er det netop det er hermed, de her grupper har fået penge. Jeg har undret mig over, hvordan kan de, hvor har de lige købt de her Toyota'er hen, for eksempel. Og pludselig får jeg at vide, at ISIS har et olieraffinaderi. Altså sådan nogle ting koster penge og kræver logistik, og man driver ikke et olieraffinaderi på den internationale scene, uden at nogen opdager det. Altså det er fuldstændig absurd. Det er rigtigt. Ved du hvad, vi nærmer os 1 times grænsen, og det er jo blandt andet det, du nævnte, du havde tid til, så derfor så synes jeg, vi skal stoppe her, og jeg synes, vi har været rigtig, rigtig godt rundt. Ikke bare i Syrien, men vi har snakket om Iran, vi har snakket om Irak, og vi har snakket om, igen, mainstream medier og deres manglende rapportering på det her område. Er der en sidste ting, du lige synes, at det skal vi lige have med her, inden at vi afslutter vores samtale? Ja, helt sikkert. Sluk for fjernsynet, sluk computeren, gå ud i naturen. Ja. Det tror du har ret i, at det vil være en god ting indimellem. Ja, men det er mere vigtigt, end vi tror. Vi skal af med den her online-kultur. Altså, vi går ud i naturen og lad smartphone, altså gå derud, uden at tage en selfie. Altså, det, fordi mennesket er ved Gud ikke dertil indrettet døgnet rundt og blive forsynet med elektroniske stimuli om krig og ødelæggelse og terror. Og fæle muslimer og børnemishandling og hvad ved jeg. Vi er ikke skabt til det. Og bare fordi vi har medier nok til at levere os en stor spand lort time for time, behøver vi altså ikke at lukke munden op og modtage det. Sluk for det og gå ud i naturen. Ja, helt enig. Jeg er fuldstændig enig. Tommy, tusind tak, fordi du vil være med, og jeg håber, jeg må invitere dig ind en gang i fremtiden, hvor vi tager et helt tredje emne op, som jeg ved, du garanteret også har stor viden omkring.
Du er mere end velkommen. Det lyder godt. Tak for det.